Her har vi vores bryggerside, hvor brygmesteren eller operatøren kan gå ind og vælge, hvad for en type øl eller batch, der skal laves nu. Her til venstre, der har vi recepterne, som er de allerede fordefinerede opskrifter, som ligger i en database. Her kan han vælge nogle, der allerede ligger her, eller han kan vælge at lave en ny. Til højre, der er alle de værdier, der skal bruges til at brygge det her øl her. Og der kan han så selv taste dem ind, hvis han gerne vil lave en ny opskrift, eller han kan vælge en af de prædefinerede. Ideen med det her, det er, at han stadig har mulighed for at have noget manuelt indover og medbestemmende til, hvordan de her værdier skal være. Men det stadigvæk kører automatisk, hvis nu han skal køre en bryg, som han for eksempel har kørt mange gange før. Vi kan tage sådan en som Carlsberg. Prøv at trykke på den. Så ligger den alle værdierne over i opskriften, og så er den klar til at blive sat i gang.